Velkommen til videoguiden Oversigter i FMCG Products. Denne video kommer blandt andet til at dreje sig om, hvordan man kan oprette egne oversigter, hvordan man kan skræddersy dem efter behov, og hvordan man kan indeksere dem, som man ønsker. Hvis vi er inde i FMCG Products database tager et kig på oversigterne til venstre, finder vi de oversigter, der følger med som standard. Vi skal i dag kigge på, hvordan man kan oprette sine egne af disse oversigter. Når vi laver vores egne oversigter, er det muligt selv at vælge, hvilke kategorier vi ønsker at medtage. Ved at vælge indstillinger og oversigter, åbnes en side med de nuværende oversigter, der bruges i systemet. Det er denne side, man skal gå til, hvis man ønsker at rette en oversigt. Hvis vi f.eks. vælger oversigten Basis ikke GS1 klar, får man et overblik over, hvad denne oversigt består af. De felter, man skal udfylde, er markeret med en rød stjerne, de såkaldte krævede felter. Alle oversigter består af et navn på dansk, og man kan også tilføje et navn på engelsk, hvis man har engelske brugere. Indeks indikerer, hvor oversigten skal være placeret i forhold til de andre oversigter. Denne har f.eks. indeks 9, og den nedenunder kunne f.eks. have måske indeks nummer 13. Det vil ofte være hensigtsmæssigt at lave et indeksmellemrum imellem oversigterne, så det er muligt at tilføje oversigter ind imellem. I det krævede felt kolonner angiver man de felter, man ønsker skal indgå i sin oversigt. Nedenunder skal man angive, om man vil henvise til links til pdf'er eller til billeder, i det tilfælde disse indgår i oversigtens produkter. Under filter er enhedstypen angivet, og hvis vi prøver at trykke redigere på vores oversigt, ses det, at vi i enhedstypen også kan tilføje flere enheder, så vores oversigt kan have med mere end én enhed at gøre. Herefter kan man vælge status, og man kan vælge, om man kun vil medtage produkter, der er valideret efter f.eks. EU-regulativet 1169, efter ens egne felter, eller valideret efter GS1. Man kan også angive TradeSync data, og det er muligt at lave sine oversigter lidt mere avanceret og ekstra detaljeret ved hjælp af Selection Formula. Til sidst er der mulighed for at skræddersy adgangen til den givne oversigt. Hvis man efter oprettelsen af oversigten opdager, at der er en kolonne, man ikke vil bruge alligevel, er det selvfølgelig muligt at slette den. Som det f.eks. er tilfældet med Basis ikke GS1 klar, har vi en kolonne, der hedder beskrivelse af enhed. Men da vi i denne oversigt har valgt kun at have med basisenheder at gøre, er denne kolonne overflødig. Den kan vi altså slette ved at slette det pågældende felt, i dette tilfælde D8276. Ved herefter at trykke på Gem og tjekke, at vores ændringer er blevet opdateret, markeret med den grønne boks, hvor der til sidst står Updated, kan vi gå tilbage ind i vores oversigt og se, at kolonnen er blevet fjernet. Dette konkluderer videoguiden Oversigter i FMCG Products.